Ladies and gentlemen, mine damer og herrer, er I klar til Clash of Warriors? Ja! Han tabte småkærne der. Han tabte sit liv på gulvet. Ja. Det må jeg have. Så ville han bede os om at blive stranguleret. Strangulere mig, sagde han. Æresdrab ind i heksagonen, og vi så kommer ind. Står på hver side af ham. Rituelt sætter os ned, knækker ned i siden af ham. Og så laver vi vores toanstrangulering. Som kun vi ved, hvordan man kan udføre. Så det bliver vores trademark. Og det er derfor, vi kan være vingerne, og tage de store stævner. Det er fordi... Vi kan sige, hvad det fuck, der passer os omkring de her kæmper, fordi at der er ikke nogen, der vil udsætte sig selv for faren af vores tomandsstrangulering, som vi helt specielt har udviklet på en kampskole i Schweiz. I CERN. Det er grund til, at de har lavet et sort hul i CERN. Det er fordi, at inde i det sort hul, der ligger den superhemmelige kampskole, som vi har lært det greb på. Det er sådan, at det skal ende. Så bliver det helt vildt stort, og så ligesom vi snakkede om tidligere, så ender det med, at vi begår vi myrder hinanden, rituelt myrder hinanden, fordi vi har fået nok af podcasten, vi har ikke lyst til at gå videre med det. Nu skal det her ende, og vi føler, vi bør gå med det i graven. Verden har ikke længere brug for os. Farvel fra Morten og... Simon. Og i det, vi siger det, vi dør, i vores sidste åndedræt, så fremstrager vi... Som var det oprindelige navn til podcasten, som er uret Giraf, men uden vokaler. Giraf! Og det er fuld cirkel. Cirklen slutter, og verden blomster på ny. Verden opstår på ny. Det er det der istiden ved den her podcast. Det bliver der, hvor det bliver koldt. Det bliver mærkeligt sted at være, fordi det er en virkelig dum podcast. Folk bliver i dårlig humør at høre den. Men når den podcast dør, og når vi dør, så blomster verden, og verden bliver et sted fyldt med kærlighed. Alle... respekterer hinanden. Alle vil hinanden det bedste. Mennesker er ikke længere territoriale og selviske. Det blomster på ny. Og jeg personligt lige nu, jeg sidder og det, og du er selvfølgelig til at opleve det dagen. Du kommer til at glæde dig der. Jeg ved ikke, hvordan du har det med det, Simon. Men jeg sidder sådan lidt og tænker, jeg er fandme ked af, at jeg går glip af det der. Altså, når verden bliver så perfekt et sted at leve, alt fungerer, at der er jeg der ikke. Men jeg vil samtidig gerne ofre mig selv til verden, for at det kan ske. Det kan jeg godt undre mine medmennesker. Morten Sørensen, studiet Esbjerg. Og det har du forhåbentlig optaget, det der?